Så prøver vi igen. Ja. Jeg skal starte med at definere begrebet økosystem og forklare sammenhængen mellem dyr og planter og fødekæder i økosystemet. Og et økosystem er et afgrænset naturområde, hvor man kigger på levende og ikke levende organismer. Vi drukker lige noget her. Man kigger på de her organismers indbyrdes forhold og skelner mellem biotiske faktorer og abiotiske faktorer, som man kan se på figuren her. Abiotiske faktorer er alt ikke levende, men som er den ikke levende del af de levende organismers omgivelser, for eksempel vand, ild, næringssalte, næringsstoffer, men faktisk så er de her antager man også de klimatiske faktorer som abiotiske faktorer. Biotiske faktorer er derfor alt levende, nedbryder planter, planteædere og rovdyr, som man kan se her. Det er biotiske faktorer af levende organismer, af alle organismer i et økosystem, der er eller har været levende. Et økosystem består af fødekæder, og en fødekæde er en rækkefølge af organismer, der spiser hinanden. Altså hvem spiser hvem spiser hvad. Kan vi se her, at vi har et rovdyr eller plante, der bliver spist af en planteæder, der bliver spist af et rovdyr. Og nedbryderfødekæden over det rensningsfødekæden og nedbryderfødekæden. Og et fødenet, det er et netværk af fødekæder, det vil sige, det er når de her forskellige fødekæder overlapper hinanden, som vi også kan se hernede. Og man kan også se, at de sammenhæng mellem planter og dyr, det er, at de har brug for hinanden i det her økosystem for at overleve. De afhængige af hinanden. Og så skulle jeg under fotosyntesen dannes der glukose, beskrive processen og forklare, hvad glukose bruges til. Og glukose bruges til vækst og reproduktion af planter. Planter laver fotosyntese for at overleve, vokse og reproduktion. Og fotosyntesen er en kemisk proces, hvor planter hiver solens energi ud og omdanner den til glukose og ilt. Og den kemiske proces er 6 CO2 plus 12 H2O plus lysenergi giver C6H12O6 plus 6O2 plus 6H2O. Og planterne får vand via rødderne eller osmose eller aktiv transport og optager kuldioxid via bladene. Og vi kan se fotosyntesen heroppe, hvor vi har fotosyntesen her, eller her, der danner glukose, som bliver brugt til vækst, respiration og oplæring af stivelse. Og det sker, hvis en plante for eksempel har overskud energi, så kan den deportere den, ligesom en menneske gør, ved for eksempel hvis en kartoffelplante og lægge det i kartoffel, og den oplærer det i kartoflen. Gemmer den i kartoflen. Og fotosyntesen er et kredsløb, så alle de her restprodukter bliver brugt igen. For eksempel, som man kan se her, det cirkulerer ligesom rundt. Der er ikke noget, der ikke bliver brugt